Det er ikke godt for mennesket at være alene. Det er et bibelcitat, jeg synes giver mening for mig, fordi jeg oplever, at der er forskellige elementer i tiden, der skubber folk ud i at være alene. Jeg synes, Facebook som eksempel er noget, der præger i en alene retning. Selvom at det handler om netværk og så videre, så inspirerer det mere til at sælge sig selv. At tænke i at sælge sig selv. Og jeg skal ikke være heldig. Jeg er selv på Facebook, jeg er selv på Twitter, og det fylder noget for mig, men jeg forsøger at få det til ikke at fylde for meget, fordi jeg kan mærke, at det ikke er godt for mig, hvis det fylder for meget. For jeg kommer til i alt for høj grad at tænke i, hvordan skiller jeg mig ud? Hvad har jeg gjort, som gør mig speciel? Hvilken overskrift kan jeg sætte på mig, der hiver mig ud af mængden? Til gengæld synes jeg, det føles godt at være fælles i en koncert, både som publikum og som band. Det allerbedste er, når det smelter sammen, og det synes jeg, jeg har oplevet før. Eksempelvis på Roskilde Festival på Orange Scene har jeg spillet 2 gange, og der synes jeg, jeg oplever, at al følelsen sig alene bliver ophævet. Alle 50.000, eller hvad det må være, enkelte individer forsvinder og bliver til et væsen, også med os op på scenen. Så står vi alle sammen og gør sådan her, og vi gør det i takt, og det er pissesmukt, og det er masse ekstase, når det er bedst. Det er voldsomt, og det må det gerne være, når det er musik. Det er ikke nazisme nemlig. Man skal ikke tro, at bare fordi det er de samme æstetiske udtryksmidler, som der har været i nazismen eksempelvis, så er det farligt. Det er ikke farligt. Det er pissesmukt, og det er pissesundt, det tror jeg på. Og jeg tror modsat på, at det ikke er godt for mennesket at være alene.